næste år og skal flytte, eller er lige flyttet til Norddjurs. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber en villa. Når du vil købe en villa, så er reglerne egentlig præcis de samme som for parcelhus. Noget af det, man skal være opmærksom på, når man køber en villa, det er grundens størrelse, som kan have betydning i forhold til, hvor meget man egentlig må bygge på grunden. Så hvis grunden den er mindre, end man er blevet lovet, så kan det give problemer, hvis man gerne vil bygge til senere. Man skal selvfølgelig også være opmærksom på, om huset har den størrelse, man er blevet lovet. For igen, har husets størrelse en meget stor betydning for, hvor meget man betaler for huset og værdien af hele ejendommen. Så hvis huset viser sig at være mindre, end det i virkeligheden er, jamen så har man egentlig givet for meget for huset, og så kan der blive problemer med at få penge tilbage fra sælger. Derudover skal man selvfølgelig være opmærksom på de tilstandsrapporter, der bliver lavet i forbindelse med, at man køber ejendommen. Der vil fremgå de synlige fejl og mangler, som man har kan se på ejendommen. Og det giver dig dermed som køber et overblik over, hvilke omkostninger du skal forvente til istandsættelse og vedligeholdelse af den her ejendom. Så skal man også være opmærksom på, for eksempel om der er olietanke i jorden, om der kan være nogle problemer omkring dem, om de er lovlige eller ej, om de stadigvæk er aktive, eller om de er blændet af. Man skal være opmærksom på, er man medlem af en grundejerforening, hvor man skal indbetale til hvert år, hvordan ser økonomien ud i grundejerforeningen. Man skal sørge for at få tegnet de rigtige forsikringer i forbindelse med, at man køber den her ejendom, og det er jo ejerskifteforsikring, det er husforsikring, der er de helt store her. Og hvilke typer forsikring, der nu passer til ens egen behov. Så skal vi selvfølgelig også have banken ind over i forhold til finansieringen af det, og I kan få lov at købe huset til den pris, som I nu gerne vil give for det. Og endelig skal vi som advokater endelig også ind og gennemgå det hele og godkende handlen for jer, så I er sikret bedst muligt. Derudover er det godt at have styr på sådan noget som tinglysning, skøde, advokatforbehold osv. Det kan du alt sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassegaard Andreasen, og jeg er advokat.